Hej YouTube, nu skal vi finde ud af, hvad for nogle kort der er i min World of Warcraft kort. Og vi skal se, hvad for nogle kort der er i sådan her. Og så skal vi også se, hvad for nogle kort der er i sådan her. Vi starter med den her. Man kan ikke egentlig udtale det. Onyxias lærer, eller noget raid. Vi starter med at kigge på heroesne. Jeg har faktisk den her. Den har 20 liv. Så skal vi også se på den her. Den har 30 liv. Den 30 liv. Og så skal vi så se på den allerbedste, nemlig den rigtig populære Onyxia. 50 liv. 50. Så det var så heroes. Her. Så er det så kortene. Sådan her. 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 Hvis jeg opdager, at de fleste er det samme, så er det det. Jeg ved ikke hvorfor. Der er mange af de samme. Sådan er masser. Så det er det første. Så er der sådan nogle specielle kort. Okay, de er nok ikke så specielle. Men det er noget andet med, at de kan bruges til den her ræb. Den bruges til. Jeg får jeg vide. Ja, jeg har læst det. Så det er bare den her. Ja. Nu er så rigtig mange af. Så også den her. Så det gør man ikke, hvad det kan bruge til. Og så er der så de specielle kort. Den her. De glemmer. Den der. Den der. Den der. Det var så den her. Nu skal vi også se på den anden. Asgore. Seattle. Men den får vi selv i næste video. Vi ses. Den kommer lige om lidt.